DM-ruten 1987, der var lagt på en flad rundstrækning lige syd for Herning, med start og mål på Nørre Lindvej, foregik præcis kl. 10.35. Der var nordvestenvind imod de 126 ryttere, derefter nogle kilometers strid sidevind, der skulle vise sig at koste kræfter og mandefald, så var der medvind forbi Rens Kirke og side og modvind gennem Lind op til målet igen. Altså uhyre vanskelige vind- og vejrforhold, der i slutfasen reducerede feltet til kun en snes, der formåede at gennemføre. Efter de første fire af i alt 16 passager af målområdet, ca. 45 km, var tre mand fremme i det første af et par sporadiske forsøg, men det første store bræk af feltet, der bevirkede, at 15 mand kom i udbrud, skete klokken 6 minutter over 12. Blandt dem flere gode ryttere, men ingen deciderede favoritter. Og her er så de 15, der længe så ud til at kunne få etableret et godt udbrud, men det lykkedes altså bare ikke. Her er de på vej mod Rind Kirke i et dejligt naturskønt område, men det var der ikke rigtig nogen af rytterne, der havde sans for i dag. Da målområdet blev passeret for 9. gang efter 105 km, skete det afgørende udbrud i midlertid. Det er her, vi er nu. Og fra dette felt slap 6 ryttere fri, og det skulle vise sig, at det var dem, der skulle afgøre løbet med et noget overraskende resultat. Sekstetten bestående af Vagn Scharling, DCR, Alex Petersen Herning, Tommy Nielsen og John Carlsen fra Hillerød, Henning Sindal fra Amager og en rytter på decideret frihjul, Niels samarbejde, der holdt. Her er vi i spurten, men se, hvilken mærkværdig spurt. Der ligger 500 meter forude. Ingen kan tilsyneladende blive enige om, hvem der skal åbne. Scharling, der efter havde trukket et stort læs, ja, han kunne ikke bestemme sig. Tommy Nielsen og John Carlsen, de kunne heller ikke. Storfavoriten Alex Petersen, han var gået nærmest gennem hele løbet. Niels Ole Hald for Randers. Det er i øvrigt en 25-årig ingeniør. Og se så. Og han vinder overlegent i spurten. For at han ignorerede de uskrevne regler. Men altså her, Niels Ole Hald, først over. Kom i journalisternes, i pressens krydsild. Slidt og slæbt. Men her er der. Hald. Og så havde vi så Peter Clausen som... Jamen altså, det er... ...hvor at... hvor den... ...ja, der har... ...de... ...holdt det især på julestikket, hvor man stadig... ...og tage konsekvenserne, ikke? Og så spille sin kort så godt man kan. Så godt tilbage til A-klassen. Du har været der før, hvorfor... ...der stoppe? Altså, det er... ...jeg har en skid... Det ud er der sådan et ene ben, og det er højre ben, men og passer min træning, så går det altså godt. Og så er du stadigvæk lynhurtig. Man kunne jo spørge, hvorfor fik det i dag den varme spurt? Det er simpelthen fordi vi er så trætte alle sammen, og så den modvind, der er her henad, ikke også? Det er... Men det der kan du have. Jeg har jo nok også kommet lidt rundt hele vejen selv, ja. Men at hvor der er helt faktisk bevidst gjort på kræfter. Ja, jeg gemmer dem her.
Jeg er simpelthen så glad. Det har været målet, det her. Jeg har også lige fortalt, at Henning Sindal kom på den næste plads, derefter John Storfavoritten Alex Petersen.